Velkommen til den her video. Den her video er min 7. video i min How to Depend serie, som er lavet i samarbejde med Depend. Og hvis du ikke aner, hvad det er, jeg snakker om, vil det være et link til en video, hvor jeg forklarer det op i hjørnet. Og i dag, der er det, vi skal prøve. Trommevirvel. Dem her. Og det er nogle sten, diamanter, paljetter, noget. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Og ja, jeg starter, som jeg plejer, egentlig bare med at åbne pakkerne. Og der er en lille clips på her, så den starter jeg bare med at åbne. Og så tømmer jeg egentlig bare pakken. Og det gør jeg bare med begge pakker. Og den her lille lyserøde ting, den er virkelig smart, og den er lavet til at samle de her små sten op, eller paljetter, hvad man kalder dem. Og så slipper man for at bruge en dotting tool og noget topcoat, så det her er vildt smart. Men jeg starter som altid med at lægge et lag base coat på alle mine negle. Og så lægger jeg et lag sort neglelak på min lillefinger og min pegefinger, og lyserød neglelak på min ringfinger og min langfinger. Og her kan man så bruge den her lim til at få stenene til at holde i meget længere tid. Men da jeg er lidt ligeglad med, hvor lang tid det holder, fordi jeg jo hele tiden skifter min neglelak, så bruger jeg bare en topcoat. Og med topcoaten, der maler jeg så egentlig bare der, hvor jeg vil have stenene til at sidde, og det skal man også gøre, hvis man bruger limen. Så ja, jeg maler egentlig bare der, hvor de skal sidde, og så bruger jeg den her lille lyserøde diminot til at samle stenene op og placere dem på neglen. Og det kan man jo gøre lige som man selv har lyst til. Og så laver jeg også bare en lille streg på min lillefinger, hvor jeg bare placerer 3 sten. Og så på de lyserøde negle bruger jeg en krakeler neglelak for ligesom at få neglelakken til at krakelere. Så en sort krakeler neglelak ligger oven på det lyserøde, og så kommer det bare til at se helt vildt sejt ud. Og jeg synes, det ser helt vildt sejt ud, når det krakelerer. Og så fjerner jeg lige det sorte neglelak på mine fingre, fordi ja, jeg malede lige uden for min negle. Og så lægger jeg så også, eller jeg sætter 2 sten på den krakelerede neglelak. Men det glemte jeg så at filme, så ja, jeg satte 2 sten. Men så slutter jeg som altid også bare af med et lag topcoat. Og det var så sådan, neglene endte med at se ud. Jeg håber, du kan lide dem, og hvis du genskaber de her negle, så husk at bruge hashtagget Katrines Negle og lægge et billede på Instagram. Og det var så alt for den her video. Jeg håber, du kunne lide den, og hvis du kunne, så husk at se med i morgen. Hej hej!